Vi står her med Amar fra Hutterskolen. I er bagud 11-0 her i pausen. Hvad skal I gøre bedre i anden halvleg? Vores forsvar skal spille bedre, og vores midtbane skal kunne spille, kan samspille. Fordi at hver gang vi får bolden, så står vi alene og har ikke nogen at spille bolden til. Så det skal vi have gjort noget ved. Hvad med Bellerhøjs nummer 6? Har I tænkt jer at gøre noget ved hende? Vi må prøve at hjælpe hinanden, ja, så, okay. Vi kan spille bedre. Ja. Held og lykke, og tak skal du have. Tak.